Det vi fejrer, det er 25 år for det røde ø-mærke. Og i den anledning har vi simpelthen inviteret til 3 dages jubilæumsmesse, hvor vi simpelthen prøver at vise alt, hvad vi overhovedet har på hylderne af fantastiske produkter fra 56 forskellige udstillere. Havde du spurgt mig for 10 år siden, så ville jeg nok ikke have troet, at det var muligt, at vi kunne få sådan nogle flotte rammer som herinde. Og det er også kun på grund af de ildsjæle og den udvikling, der er sket. Og så selvfølgelig har Økologisk Landsforening jo gjort et enormt stort arbejde for at få mange af de små producenter med. Jeg tror på, at hvis man kigger tilbage, men man så også kigger frem de her 25 år, så vil vi se en økologisk primærproduktion, som er endnu større og endnu mere velkonsolideret og funderet i forhold til 2015. Med udgivelsen af den her børnebog vil vi gerne opnå, at endnu flere køkkener bliver inspireret og får lyst til at gå i gang med omlægning til økologi. Det er så fantastisk ved rigtig mange økologer, fordi økologien i høj grad er drevet af ildsjæle, det er, at der aldrig er nogen, der har sat barren for lavt. Altså, the sky's the limit, og stjernerne er der, hvor vi gerne vil nå op.